Henrik Hansen tager Jonas-Bak, og så har Michael Svendsen et kort op, og det er et rødt kort til Antipas. Der kommer åbenbart en albu fra Antipas til Popo Køs. Ja, det ændrer jo kampens karakter fuldstændig. Lad os lige prøve at se situationen herinde, hvor han står med Ronny Benson. Det kan aldrig være et rødt kort, det der, som jeg ser det. Nej, det er hårdt dømt. Og det er godt nok voldsomt hårdt. Men måske, her ser vi albu, der er det ikke nærheden af ansigtet. Nej, det er Ronny Benson, der får det bedste ud af det ved at kaste sig tilbage og tage sig til ansigtet. Ja, eller også må der være en anden vinkel. Det kan jeg ikke se på de billeder, vi har i hvert fald. Men der kommer en reaktion fra Antipas, han slår ud med albuen. Nej, de står jo tæt sammen, så vil han give afsæt på Benson. Det er meget normalt, man gør det. Ja. Men det ligner altså, på en eller anden måde blev ramt. Vi kan bare ikke se det på det billede, vi har.